Hej alle sammen og velkommen til den 16. episode af Foot Draft og velkommen til Team of the Year. Den første draft, der kører under Team of the Year. Og det her er det tredje gang, jeg er op til, og det vil nu se, om det her det kommer med. Men hvis det gør, så er det fordi, vi får en Team of the Year, fordi jeg prøver, eller okay, det er ikke sikkert. Men det er fordi, jeg prøver mit bedste for at løbe igennem så mange drafts som muligt, indtil vi rammer en Team of the Year, så vi optager draften. Det er sådan den tredje gang, jeg optager en draft nu. Og hvis vi rent faktisk får en Team of the Year i draften og prøver, midtbanespillerne er ude og angriberne, ikke forsvarsspillerne, når jeg optager det her i hvert fald. Det er tirsdag, så hvis vi får en af dem, så spiller vi den og optager det. Og hvis jeg ikke får nogen af dem, så ser jeg ikke det her alligevel, så I ved, at jeg får en, hvis I ser det her, kan man sige. Så simpelt er det. Jeg tror, vi spiller 4-3-3 balance eller 4-4-2 flad. Ej, 4-3-3 balance, det er også meget sjovt. Så igen, der er, hvad er der, 6 spillere, vi kan få. De her Team of the Year-spillere, Messi, Ronaldo, Mbappé, Kevin De Bruyne, Kante og Luka Modric. Lad os starte med at tage den her start på det her. Så håber jeg egentlig bare, at vi kan få en af dem. Det kunne være fantastisk. Det vil gøre for en dejlig video. Igen, det er jo bare sådan, hvis det vi ikke får det med, så er det jo træls. Men altså, jeg gør mit bedste for den første uge, i hvert fald, jeg får en Team of the Year med, og så får vi lidt i fremtiden. Får vi lov at prøve flere? Lewandowski, det er højt rated. Der er ikke sådan Premier League alligevel. Højre kant. Ja, okay. Så kan vi selvfølgelig bare gå Salah eller Mart. Ja, vi går Salah. Og midtbanen, hvad skal vi have her? Man sidder som altså, en, der kommer de der fine farver op. Okay, ja, vi får sådan noget godt. Så er man sådan, kan det blive en Team of the Year? Og her får vi så Pogba's inform. Fordi at alle de her, så længe det er meget lys farver, eller de der pink nogle, eller de her blå, så tror jeg godt, der er mulighed for at få en. Men stadig chancen er ikke ligefrem stor, men altså, det giver i hvert fald nogle gode kort i det tilfælde. Så vi prøver at ramme så godt som muligt. Kuba? Kuba. Jeg tror lige, jeg tager bænket og saver, før jeg tager, forsvarsspillere, simpelthen fordi, sådan der var den. Kom nu, det er endda med en dårlig farve, en mindre farve. Oppe på toppen, jeg troede faktisk næsten kun, at man fik sådan de højst rated kort, hvis det var sådan de der fine. Det der, jeg ved, der var tabellen spillere, der er sådan lyst op i sådan pink og ting og sager, når man får bedre kort. Men første gang, det er den tredje gang, jeg optager den her draft, og nu skal vi faktisk spille den, fordi vi får Team of the Year Mbappé. Og det er fint, for han linker faktisk også til Pogba. Og grund til at tage bænk først, som jeg nåede at sige, det er jo simpelthen fordi, i tilfælde af, at vi kan ikke få nogle forsvarsspillere, de er ikke med i draft, når jeg sidder og optager det her. Så vi vil hellere gå ud og se, om jeg kan ramme en derude inden, bare for at få overstået draften, hvis det skulle være. Så må vi hellere tage draften sådan lidt seriøst. Og siger ikke, at hvis ikke vi vinder noget overhovedet, det kan være, at resten af draften bliver rigtig dårlig. Men nu får vi i hvert fald lov at prøve en Mbappé i hvert fald minimum én kamp. Så må vi se, om det kan redde os igennem. Men Robertson er fin, stærk link. Tænker nu burde han bare tage Lloris, fordi vi går lige Premier League det meste af vejen. Og ja, det er fint. Han er heller ikke meget lavere rate. Okay. Nå, jamen, vi håber lidt på at få... Jeg mangler lidt en angriber. Ikke fordi jeg godt kan... Havde vi ikke fået venstre bak Robertson? Jo. Jeg kunne godt finde på at tage ham alligevel, fordi vi har ikke brug for Sané eller Sterling. Jeg tror, vi tager ham, fordi jeg vil egentlig, hvis vi ikke får en god midterforsvar i Premier League, så kan det ikke op med Juan Jesus. Han er også en defensiv midt for Premier League, plus eller en centerforsvar for La Liga, for den sags skyld. Det hele kan bruges, lad os tage Welbeck. Altså, jeg vil, ellers ender med at smide en kant på angriber, hvis jeg ikke kan få flere angriber. Neymar. Det var lidt bedre end forsvars Dybala, men det længere ikke. Det kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Jeg kan godt finde på at tage Neymar, det er jo ikke fordi, det er perfekt overhovedet. Men jeg kan tænke mig at smide op foran, altså for Mbappé-fuldholderen, og jeg vil egentlig være fint tilfreds med at bruge Neymar, han spiller svært bare på to holderen. Men jeg vil meget gerne bruge Mbappé og Neymar sammen, hvis jeg kunne få lov til det. Havde jeg en højre bak? Jeg havde Montoya, det er ikke super. Jeg skal ikke få flere venstre bak, som jeg nok er i Fekir. Kunne jeg godt sætte ind, og det ville selvfølgelig linke op til Mbappé og sådan noget, men det er jo ikke det, jeg står ikke og mangler det. Så vi bakker Trippi, jeg tror mindst en okay højre bak. Okay, hvad skal please? Ja, okay, det var lidt det, jeg søgte. Eric Dier, fordi så, okay, Busquets, det er helt sikkert bedre kort, det er sådan, det er 90 i pace og alt muligt. Men han linker ikke til noget af det, jeg har. Og hvis vi ikke snart får noget, der linker sammen, så, Eriksen. Så rører Kovacic vel bare ud. Centerback, super. Smalling, så bruger vi bare, så bruger vi bare det, vi har. Så for Alexander, du ikke lov at starte alligevel, det giver plus 15, som jeg finder, der er så mange links, der går ned til midt af forsvaren og sådan noget. Så vi slutter på en draft, som er 88 rated 97 holderen, og jeg fik det, som jeg ville have været til den her, altså, som sagt, jeg har sagt det flere gange, tredje gang jeg optager en draft, skulle man tage mig tre forsøg for at prøve en Team of the Year, det bliver Mbappé. Og resten af holdet rundt om er solidt, det er ikke sådan det mest interessante hold i hele verden. Fik også Eriksens nye kort, Pogba's indenform og sådan noget. Faktisk en god draft, har en Busquets at skifte ind, der har et fremragende. Screamcourt og Witzel, Lewandowski sin angriber, hvis jeg får lyst til at skifte ud og sådan noget. Så alt i alt en fantastisk draft, og det her 97 Kylian Mbappé-kort, som altså er, altså det var næsten været den yngste, der nogensinde har fået Team of the Year siden FIFA, i hvert fald siden FIFA Ultimate Team begyndte at lave Team of the Year. Så første modstander, hvor vi har en Team of the Year, han har også fået Kante sindssygt. Okay, vanvittigt nok. Pogba, Alexandro, Lala, er det ikke, virkelig heller ikke dårlig draft, det der Kante-kort ser sygt ud. For lige sætte Mbappé op her. Team of the... Han føles også rimelig hurtig. Det skal han have. Han går så lige gennem hans direkte modstander, og første forsøg bliver blokeret.
okay, i hvert fald lidt held med at samle bolden op. Jeg ved ikke, om det er tilfældigt, eller om det er ekstra stats, der hjælper på sådan noget, men sådan heller ikke, hvor man er bare sådan lidt, hvor vil jeg gerne have, der sket mere i kampen med hans spillere. Ja, det føles meget defensivt, i hvert fald meget kontrolleret fra anden side af, ikke noget med at tage nogle chancer, ikke noget med at rykke folk frem, så han kan slippe for det. Han har sparket sådan et par gange ud for feltet, det her også, jeg kom ind i feltet en gang, altså det er bare sådan, man håber på mere, men der sker bare virkelig ikke særlig meget den kamp. Altså lad os se, om vi ikke kan finde ud af det, men indtil videre er det godt nok ikke nogen særlig spændende kamp. Vigga Christian rykker nogen, finder Neymar, så alligevel, han stod i hvert fald fuldstændig stille lavet. Dragback, ball roll, langskud, tak, endelig. Det var faktisk et fint mål efter frisparket, det blev bare en hel masse små ting. Jeg har gjort det der, måske ikke lige præcis det der, men jeg har sat det der skud op nok 4 eller 5 gange i kamp her, og de sejler bare lige rundt om eller sådan noget, det er mærkeligt. Det kunne jo være, Eriksen er stedet, hvorfor er det Eriksen og Pogba så meget med? Mbappe, ja, det er faktisk et hurtigt ball roll, godt skud, men lige målmand. Mbappe? Ja. Team of the Mbappe scorer et mål. 62 minutter gået. Endnu en frisparkskombination. Denne gang at løbe over og lægge af. Mbappe scorer. Det er også måske anden gang, han får lov til en afslutning i kampen. Og så er Mbappe dybt døn. Han scorer med hans Mbappe. Hvis det der det er Team of the Year, det er det ikke. Det er faktisk normalt. Okay, altså. Og grunden til, at det er ikke rigtig til forskel på pacen. Der er sådan 3 forskellige pace. Så vinder første runde 2-1. Det holdt hårdt, fordi han spillede super dybt, indtil der var sådan 10 minutter tilbage. Så vi vinder 2-1, altså det er mål af Mbappe og mål af Neymar, var det vist. Fint mål, og så altså får han et kontra, sådan kick-off-agtigt mål efter kick-off. Altså 2-1, og ja, det er fint spillet, altså ikke noget klage over. Mbappe føles god, ikke det store følge indtil videre, men også en kamp, jeg skal vinde. Jeg giver ikke meget væk, han står så dybt. Anden runde draft, han har sjovt, det er sjovt, alle andre har også fået en team of the year. Det tog mig 3 forsøg, han har selvfølgelig Ronaldo, det gælder 4-4-2, ellers ikke den bedste draft. Det er fint forsvar med Davinson Sanchez og Eriksen i midten og sådan noget, men ellers en del middelmåde spillere, og så selvfølgelig lige Ronaldo, 99. Skyder fra 0 graders vinkler med Ronaldo. Ja, okay. Jamen, det kan godt være, han er god til det. Det kan vi få tiden selvfølgelig at vise, men han vender sit spil konstant mod var Ronaldo. Stirling, Bas Stolpe, der kommer Ronaldo så også. Det krævede lige, han for første gang i kampen med i løbet af de 16 minutter. Ikke spillet til Ronaldo, da han spillede den fremad. Så fandt han også et indlæg, og så fandt han Ronaldo til et mål. Nå. Fint lavet af ham. Det er ikke så meget der. Eriksen. Hazard. Kom. Ja tak. Vi åbner vinkelen. Perfekt. Godt sådan skridt ind i banen. Og lige sådan, det er jo et træk. Men sådan træder den rigtige vinkel ind af, da han får den. Perfekt lavet. Kontramål. Eller det hedder det ikke. Kick-off mål. Indlæg. Pogba. Nej, det er tæt på. Nå, det var ikke engang timet. Perfekt. Sådan en bue på den over det lange hjørne. Så sådan en kamp, ikke, hvor jeg skal 100% have scoret i hvert fald 2 mål mere. Men mængden af computer og styret blokering og hans forsvar, de klarer. Jeg ved ikke, om det er fordi, han står sådan ultra dybt, der bare står 8 mand i feltet. Men hver eneste gang, jeg kommer ind på kanten af feltet, eller sådan lige på stregen der, og vælger at prøve at sætte skuden afsted, som man sådan ofte gør i år, det er jo altså ikke, man synes, man vil om, så står der 3 mand i fuld sprint og spring. Shit. Det var ikke pause, når jeg har trykket. Mbappe, kom nu. Han synes, okay, det er for lov at se, er sådan et ødelagt mål, fordi han pause. Jeg trykker skyd for at slå indlægget på hjørnesparket, og så trykker han pause, imens jeg er i gang med at sparke bolden. Jeg forstår ikke, man kan gøre det nærmest, når den er sådan sat i gang, men den rammer Mbappe, han hætter den ind, så Mbappe 2 mål i 2 kampe. Ligger af. Nej, hvordan når du den? Please. Ej, hvor er det? Det er legit til grin. Jeg ved ikke, hvordan han gør det. Hver eneste gang jeg spiller bolden i feltet, så står der 3 mand klar, springer ud med tær og tåspidser og arme og ben for at nå bolden. Eriksen får plads. Eriksen, tak, han har sat målmanden ud. Så er den kamp, der vundet 3-1, det var fint. Han slukkede simpelthen direkte andet engang i pausekampen for at prøve at skifte mere ud. Han slukker meget frustreret, det gik også op i sådan en mærkelig form for pres i en 4-4-2, fordi samtidig med hans kanter nærmest spiller backs, så spiller han CM's nærmest altså angriber eller sådan noget. Det var en underlig måde at spille mod, vi vinder. Det var det anden runde, var det ikke, tror jeg. Så fik jeg vel videre til semifinalen. Det var sådan en, altså reelt set, synes jeg, det er en overkommelig kamp. Jeg har alle chancer nærmest. Nærmest. Semifinale tid. Hvad skal vi møde? Vi skal møde en, der ikke har fået Team of the Year, men til gengæld har fået sindssygt mange af de der Champions League-kort i forskellige versioner af vejen til finalen og Team of the Tournament og hvad det hedder. Neymar Inform. Det er faktisk et virkelig godt drafthold til gengæld. Sådan godt sammensat. Ikke nogen dårlige spillere nærmest overhovedet. Please. Det var ikke hele meningen, men altså, jeg tager det selvfølgelig gerne. Det er godt lavet. Nej, De Gea har bare utrolige fødder i forhold til at redde.
indlæg på Bale. Der er Bale, der er mål, kan man så bare sige. Han finder på en eller anden måde vejen igennem, og så er Bale bare løbet ind midt på straffesparkspladsen nærmest. Min målmand har ikke tænkt sig at rejse hænderne for at prøve at nå den. Han løber også ud af en eller anden grund. Ved jeg heller ikke om. Åh, ja. Stille og lige Bale. Hvor, hvad? Det, var sådan, det ligner bare sådan en dobbeltberøring ud af ingen. Der er mål. Der er ikke mål. Han brænder. Der er mål. Der er ikke mål. Ja, så kan man sige, så er det jo ikke så heldigt. Pogba, please. Ej, de ræger med hans tredje redning i dag. Please. Mbappe ned i banen. Pogba. Ja, tak. Jeg troede, han sparkede over. Huh. Med sådan nogle der ting der. Og så nogle der ting der. Det kan jeg så hurtigt ødelægge mig. Der er ikke offside, er det ikke? Please, det er offside. Der er ikke offside. Ja, sådan nogle ting kan hurtigt ødelægge mig. Kick off, jeg takler ham. Det giver den triller bare videre til Neymar. Neymar løber bare ned igennem to af mine spillere, og så chipper han den, uden jeg sender min målmand ud, men som alligevel kommer på mellemhånd. Så det er sjovt, som alle mine kampe går sådan her. Jeg har, føler, jeg har fuld kontrol over det. Jeg føler, jeg skaber alt det, jeg skal skabe. Men jeg kan ikke finde noget score, og det kan min modstander i det tilfælde. Jeg føler, jeg virkelig ikke, han ved, hvad han laver. Det er godt, hvad han gør. Så gemmer han det godt. Han spiller utrolig simpel FIFA. Kick off. Den går ind. Jeg er lidt bange for, at den gik forbi. Jeg timer det ikke perfekt overhovedet, men jeg sætter vinklen stadig op, og det hele kommer godt ind foran og sådan noget. Så scorer jeg også på kickoff, så jeg kan godt leve med det. Jamen, jeg kan kun gentage mig fra halvlejen. Jeg scorede på kickoff lige efter halvlejen, og så har vi spillet på samme måde hele resten af halvlejen. Jeg ved ikke, om man har haft et forsøg, men jeg har haft et par stykker, og sådan, jeg spiller mod et mål, føler jeg, men jeg scorer ikke, så det er jo lidt lige meget, kan man sige, hvad jeg føler. Suarez, langskud, den går ind. Der var ikke timet, det var normalt spark, han har en mand i ryggen, men det er ikke min kamp. Altså, hvis vi taber fair play, altså jeg ved ikke hvad det er. Jeg spiller med en gut fra Argentina, tror jeg kunne se på navnet på hans draft og sådan noget. Jeg ved ikke om det er sådan en delay eller sådan noget, der gør, at gameplayet føles mærkeligt, men jeg kan ikke få det til at fungere. Han bare pører nærmest ikke haft bolden de gange han har. Han er blevet indhentet af Felipe Luis, og please Lewandowski. En træt Piqué mod tak, please. Altså det er en fuldstændig smadret træt Piqué mod en frisk Lewandowski. Den skal jeg simpelthen, den må jeg ikke tabe. Så okay, vi scorer da imens efter 119 cirka. Så vi skal i straffespark i semifinalen. Hvis vi røde, det er jo 50-50. Det kan vi ikke sige så meget til. Det er 50-50, om straffespark er noget, man kan score og redde. Så det, vi redder den første. Så ser vi, om vi skal score på den første. Nej, han bliver rent faktisk stående for mig. Redder nummer to. Indtil videre kigger han den vej, han sparker. Det er meget rart. Og det, jeg sparker åbenbart også den side, han synes er sjov at sparke i. Ej, sparker han rent faktisk helt ud, jeg går til der egen fejl. Heldigvis vil jeg da rigtig den her gang, så vil det heldigvis stadig lige. Jeg tror, han sparker midten, han kigger ikke nogen steder hen i hvert fald. Ja, tak. Det er meget rart at have sådan en, som ikke rigtig, jeg virker ikke helt til, at han forstår, hvordan det fungerer. Please, tak. Kom nu, den skal bare vindes. Please, kig et sted hen igen. Jeg nåede ikke at se det. Det er ikke før. Jeg redder den. Kom nu, vi går i finalen, det er virkelig ikke en kamp, vi må tabe. Jeg skulle efter 119, og han er... Det er bare sådan, jeg synes, han er så tør at spille mod. Han skaber ikke noget, jeg kan bare ikke finde noget score. Vinder en straffe. Så vi kommer hele vejen til finalen. Det er sgu da meget lækkert, og vi møder en, der har et rigtig fint draft, men ikke sådan det bedste overhovedet. 87 rated, men mange Bayern München-spillere har der også inform Kante og inform Van Dijk. Men ellers et ret standard hold. Han har måske en god bænk, det skal jeg ikke kunne sige. Det kan han godt have med den rating, men ikke det bedste hold. Nej. Han får den til, man forkert. Dum, mand. Igen, jeg ved ikke, om det gør noget forkert i min takling herude, og jeg selvfølgelig takler selv, hvilket i sig selv ikke er særlig smart, fordi det virker sjældent. Du skal bare sige det sådan. Neymar, please. Ja, tak. Grønt timet. Jeg har brændt for mange af dem der i dag. Godt skub, så han satte sig det hele. Det er meget rart at se. Han måske ikke er sådan en, der bare står og afventer. Måske er han dygtig, det ved jeg ikke nu. Kæmpe frispark. Mbappe, please. Nej, så går den forbi. Mbappe. Det er godt kun 4 stjerners fag fod, tror jeg. Neymar, please. Den går ind. Thank God, man. Hold op. Jeg troede, det skulle brænde, fordi han valgte at vælge ryggen til igen. Det har været lidt mit problem i dag. Sådan, for den ind i gode områder. En eller anden grund vender mine spillere sig om. Jeg ved ikke, om jeg trykker for meget L2 eller hvad jeg gør. Men fint nok, han sparker den alligevel. Eller det er en af de der lidt semi-urealistiske mål, må man nok sige. Men jeg tager det selvfølgelig gerne, fordi jeg vil bare gerne vinde draften. Neymar, Eriksen, videre. Hazard på venstre. Ja, den går faktisk ind. Vanvittigt nok. Svinger han time dem 3-0. Sindssygt, det kunne godt ligne. Det er sjovt, det er sket før for mig det her, hvor jeg sådan møder folk i finalen, som egentlig synes, at det er nemmere modstander af de fire, jeg har haft. Please, hvor hurtigt er en god, den skal. Bare skub dig lidt forbi. Ja, tak. Please. Ja, den går ind. Super. 4-0. Han ligner en, der er på vej til at quit kampen, men pause i hvert fald, der er halvleje cirka samme sekund. Jeg scorer lige til 4-0 på halvlejen.
Det bliver Rage Quit i finalen. Kom nu. Det var det, vi gerne ville have. Så vinder han Biren Brasil draften, efter at skulle vinde et straffespark i semifinalen. Der troede jeg godt nok lidt, at jeg havde tabt den. Men nu vinder. 2-1, 3-1. Vinder jeg straffe. Og så 4-0 i finalen. Det var en meget overkommelig finale. Så skønt. Det var lige det, vi gerne ville have. Ja, vi får 2,25 og en 7,5. Og det skal siges, at jeg har mange andre pakker til at ligge. De er så blevet åbnet i videoen i går, og jeg åbner dem ikke nu. De er åbnet dem her. Altså det skal jeg sige, men jeg har en masse andre pakker til at ligge. Som jeg blev ikke åbnet nu, så jeg åbner selvfølgelig to af de her sjældne guldpakker og den ene premium guldpakke, som I får for draften for at vinde den. Men resten af dem gemmes til Team of the Year pack opening i min rewards video, som jeg allerede har set. Så pakkerne har jeg sådan set allerede set. Jeg optager bare det her inden. Så skønt, vi får lov at prøve Mbappes Team of the Year. Det var det, jeg gerne ville, i hvert fald bare prøve en eller anden Team of the Year. Og samtidig så vinder vi også draften, så kan det ikke blive meget bedre end en fuldstændig fantastisk dejlig draft episode. To sjældne guldpakker, det er to 25k pakker med kun sjældne ting, så det er nogle af de dårligere rewards, man kan få for at vinde hele draft, men altså igen, jeg har altså en kampagne walkout, så bliver jeg glad, men det er sjældent, det sker. Det er faktisk ved at være rigtig, rigtig mange episoder, siden vi har pakket en walkout for draft. Selvom vi vinder, jeg tror det er det tredje episode i træk, at vi rent faktisk vinder draften, så jeg håber lidt på, at vi snart pakker et eller andet, men det er jo ikke rigtig op til mig, jeg må bare prøve at vinde draften, prøve at få de bedste rewards, og så en eller anden dag, så pakker man også et eller andet. Den sidste pakke, en sjældent guldpakke mere. Bum, åbne op for det. Alt er sjældent. Der er dog både spillere og alt muligt andet, og vi skal have ingenting. Og det er det samme som de andre på uger, desværre. Jeg tror heller ikke, at det er boards for intet over, ja, 83, eller i hvert fald ikke engang 83. Det havde selvfølgelig været tidspunktet for at pakke lock nu, når Team of the Year er ude. Jeg kunne have pakket en Team of the Year midtbane spillere, men sådan kan det gå. Og nu står vi her, og jeg har faktisk vundet 3 af mine sidste 4 drafts. Jeg har optaget den her draft 3 gange. Jeg vandt den 2 gange, og så har jeg spillet en enkelt draft imellem. Så vi tror jeg i hvert fald er på 23 ud af 60, hvilket generelt synes jeg er fint gennemsnit, så det går meget godt, og en ny rekord på 188. Men i hvert fald, det var alt for den her omgang af draft. Hvis I nyder episoden og se mig spille med Mbappe, min første Team of the Year, jeg har prøvet overhovedet i år, smid en like videoen, og vi vandt også draft med det. Det kan måske også skrive lidt støtte. Sidde nederne, har I prøvet nogen af de sjove Team of the Year kort i draft, eller har købt dem, eller pakket dem, eller sådan noget? Skriv det ind under og sig, hvad I synes om dem. Jeg synes, Mbappe var god, men jeg kunne ikke mærke den store forskel på de små 4 kampe, jeg fik prøvet ham i. Men det var altså den gang. Tusind tak, fordi I har set med. Husk at smide et like på videoen og abonner på kanalen, hvis I ikke allerede gjort det. Og så ses vi i næste video.